det IC3-tog, som blev sammenkoblet. Det var mærkeligt. Lokalbanen, det plejer aldrig at køre ind på det her spor. Det plejer at være på området, hvor de andre lokalbaner har været. Og kommer til at være. Det er et IC4-tog, som aldrig plejer at komme her. Det plejer vel aldrig at komme her. Så er det skørt. Kan vide, hvor det skal hen? Hvor vi sidder indenfor. Så er det lidt svært at se det. Jeg vil tælle det, når det kører igen.
det andet tog her. Til Aarhus. Prøv lige med en rødt.